bikini foto. About to get it just a little hot and sweaty in this hoop. Baby. Ladies, let's go. Soldiers. Bikini bridge. Er det ikke det, man kalder det? You know, give you a little situation. Listen. You see the get hot every time I come through. When I step up in the spot, make the place sizzle like a summertime. Latest trend for 2014, the bikini bridge. After the insanity of thigh gap, a new fat-shaming sensation has arrived. Ej, hvor underligt. A bikini bridge is the gap created between a woman's belly and her bikini bottom. Det er jo vildt mærkeligt. Which is created as the waistband of a bikini is lifted up by a woman's hip bone. Det er så sødt for de piger. Det er helt vildt. Hvorfor er det kun hvide piger? This is the trend of the year. Doctors, however, say the adoration of the bikini bridge is unhealthy, and worshipping thinness can lead to major health problems. Åh gud. Det er svært, men det jeg forstår ikke, hvordan det kan blive en trend. Jeg elsker Pussycat Dolls. Altså, det er jo ikke en dårlig trend, vil jeg sige. Jeg er ikke noget mod trenden. Det er fint nok. Hvad synes du om den trend? Jeg synes, det er bare lidt mærkeligt. Måske ikke sådan, det er lidt ligesom duckface og alt det der. Jeg forstår det ikke. Det er en meget fin trend. Altså, det er ikke fordi, jeg er noget mod den i hvert fald. Jeg synes, bikini bridge er svagt. Det er jo bare ja, lidt luft, lidt hud. En bikini. En bro. Bikinitruten ligger på hofterne, og så der er den er den bro. Ned sådan. Jeg synes, det ser meget pænt ud. Det er ikke sådan, hvor jeg tænker, ej, hvorfor? Hvis man tager 10 piger, der ligger så fladt ned på mere med en bikini, så har de jo næsten 9 ud af 10 alle sammen bikini bridge. Piger vil kigge på hinanden, og for piger vil sammenligne sig med hinanden. Det gør vi altid. Åh, gud. Nogle folk, ikke også? De burde virkelig stoppe sig selv, inden det går galt. Altså, jeg kan godt se, at det ser meget fancy ud. Men jeg synes, det er rigtig ærgerligt, at der kommer de der tendenser eller trends med ens kropsbygning og sådan, hvad det er trendy at have, og hvad det ikke er trendy at have. Der var jo først det der thigh gap, og der har været så mange ting og sådan noget. Man skulle se ribben, man skulle se hele rygsøjlen og sådan ting. Og det er sted, som man hele tiden ser på Tumblr, fordi der bare er så mange billeder og sådan noget. Jeg ved slet ikke, hvad jeg skal synes om bikini bridgen, fordi den er lidt langt ude, og jeg ved ikke sådan helt rigtigt, hvis folk vil lave den, så laver de den. Hvis de ikke vil, så lader de være. Jeg tror bare, det er sådan en ting, der kommer til at gå over. Er det sundt for piger med endnu et skønhedsideal at leve op til? Jeg synes, det er ærgerligt, at det nye altså det der ideelle billede er, at man skal være så tynd, at det bliver farligt. Men jeg synes, det er sygeligt, at man begynder at give dem navne. Men hvis snart de begynder at få et navn, så bliver det en bestemt ting, og så er det det, folk vil have. Jeg synes, det er fint nok, at man har et mål, men det skal også være noget, der er sundt og realistisk. Så jeg synes, det er rigtig sundt, at man ikke kan acceptere, hvordan man er normalt. Jeg synes både, det er pænt, hvis det er, at man er curvy, og hvis det er, at man er tynd, fordi at altså, man er jo alle sammen bygget forskelligt. Jamen, det er jo blevet der, fordi man gerne vil fremstille sig selv som det her tynde og lækre lille sag, ikke også? Det er ikke noget, jeg sådan har tænkt over, at det var sådan. Det er ikke noget, jeg kigger i spejlet og tænker, at hvis bare jeg havde bikini bridge, så havde jeg været lykkelig nu. Altså. Og det kan godt være, at det bliver en mode den her sommer, det ved jeg ikke noget om, men den går over igen. Det er enormt kliché at sige, at alle er flotte. Jeg synes bare, at så længe du har det godt i din krop, og du er sund, så kan man også godt se det på folk. Og det er meget pænere, end at du konstant går efter noget andet, fordi du vil aldrig kunne blive som de piger på Tumblr, fordi de ikke. Det er ikke normalt, og der er Photoshop og så videre. Faktisk er Bikini Bridge opfundet som en joke, og det er websitet 4chan.org, som står bag. Seriøst? Grineren? Og de opfandt tendensen Bikini Bridge for at gøre folk opmærksomme på, at man ikke skal tro på alt, hvad man læser. Det var sgu da meget smart. Altså, de har gjort det før. Det var også dem, der lavede det, der hedder Cut for Beaver eller et eller andet, hvor de havde lavet, som om de havde skåret sig i håndleden og sådan ting. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, at den her verden er ved at blive rimelig dumt. Det er, hvad jeg tænker. Det er mega godt lavet. Om det er fuldstændig absurd. Det er helt vildt. En joke. Jeg ved ikke. Jeg synes bare, det er latterligt. Altså, væk med det. Find på noget nyt. Kom med noget sjovt og spændende. Og noget, som ikke er fake. Eller opfind noget, der er fake. Igen. Prøv, nu er det jo bare endnu værre, fordi det er en skide joke. Ja. Wow. Så prøv at tænke på, hvis de her piger havde vidst, at det egentlig var en joke, ikke? Så kan det være, at de tænkte, så behøver jeg ikke være med på trenden, for det var bare en joke, ikke? Det viser bare, at hvor hurtigt det går med internettet. Ikke? Folk tænker slet ikke over kilder, folk tænker overhovedet ikke over noget. Men når jeg sådan har fundet ud af, at det startede som en joke, og det der
og at det er blevet et nyt skønhedsideal, og folk tænker meget over det og sådan noget, så synes jeg ikke, det er særlig godt. Altså, så tænker jeg, at det er en dårlig ting at have. Ikke godt. Ej, ikke godt.